vi snakker lige lidt meget om det uvejr, der var i starten. Nu var du ja. på banen. Hvordan var det for dig at være derinde? Og, ja, vi kunne også høre braget og se lynet. Hvordan var det for dig? Nej, men jeg tænkte slet ikke på det, når kampen var i gang. Jeg kunne høre det, når vi gik ind på line-upen der. Men sen tænkte vi ikke på det. Jeg ved ikke, om det fortsatte sen efter kampen startede eller ikke. Men det var faktisk næsten hele første halvleg. Ja, det var det. Jeg tænkte ikke på det. Jeg var så inde i kampen, så jeg tænkte ikke på det. Men forventede I, da det startede inden kampen, at kampen ville blive udsat? Forventede du det? Ja, det utgik ifrån. Annars, det er op til dommeren at bestemme noget andet, så det var ingenting, jeg tænkte på alls. I forhold til, kan man sige, nu får du så at vide nu, du tænker måske ikke så meget over det. Næstrup var meget, meget, meget sur over det. Jeg synes, det er respektløst over for jer, og jeres sikkerhed skal ligesom sættes på spil. Hvad tænker du om det nu, når du sådan tænker tilbage? Er det ubehageligt at tænke på? Ja, når de siger, at det var så nære, som det var, og at det var risk for sikkerheden, så er det jo klart, at det er alvorligt. Men jeg, altså personligt, så jeg tænkte ikke på det alls, når vi spillede. Så jeg var kun fokuseret på kampen. Hvis man så skal tale lidt om kampen, I kommer frem med en sejr. Føler du, I står med det ene ben i Champions League nu? Nej, men vi har fået med os et godt resultat her. Jeg tycker, vi har en god kamp taktisk, defensivt. De kommer til mange chanser. Sen tror jeg, vi scorer tidigt, og då blir vi kanske lite passiva. Hade vi haft jaktet et mål, så hade vi kunnat spela ännu bedre fotboll. Og det var också en bena som var svår att behandla bollen på. Så jag tror att... Vi fick med oss ett bra resultat och vi siktar på att vinna kampen i parken också. Det är vårt mindset. I håller dem ju från att score, men I scorer ju sådan set heller ikke selv, hvis man skal være lidt strid. Det er et selvmål, men et godt opspil til det. Vel ret optimalt i sådan en playoff-kamp at have det ene ben i Champions League uden at skabe mere offensivt? Ja, det får man säga. Vi har ikke så mange chancer. Jeg har et skud, så det målmannen er helt væk på. Så får jeg bare den på mål, så er det mål, tror jeg. Annars har vi ikke meget. Men de har heller ikke meget, så jeg synes, det er en god urkamp i Europa. Og på en svår bena med uden fans. Så det er stabilt. Man har en fornemmelse, at vi ikke er helt fornøjde, men vi vinner en urkamp i playoff Champions League. Så ja, det er fint, når man har den kravbilden. Og hvis du så klipper til parken om en uge med 35.000 på lægterne, så kan det vel næsten ikke gå galt? Jo, det kan det kan starte. Det er kun et mål, som vi leder med. Så det er kun første halvvek færdig, så vi har en halvvek tilbage. Men det er klart, at det ser godt ud. Tak. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet.